Hej, mit navn er Henrik Dagbjerg fra Data Intelligence. Jeg vil rigtig gerne kort præsentere for de nyeste funktioner, vi har implementeret på DIA-platformen her marts 2019. Vi har lavet en ny større opdatering til hele vores OE-applikation, og godt lige introducere kort til nogle af de ting, som er sket på den. Det grundlæggende OE-billede, hvis vi går og kigger på den enkelte linje under produktionsstatus, er stadigvæk de samme. Vi kan se OE-tallet og de ting, der skal definere den som availability, performance og quality. Se stopårsagerne vist hernede, og du kan holde musen over din tidslinje hernede og se, hvad det er for nogle stops, der har været. Stadigvæk detaljerne omkring produktionen stående herude til højre, og også stadigvæk et overbliksbillede over et givet antal linjer vist i et billede her. Det var der sket rigtig meget i forhold til vores rapportering, så hvis jeg klikker op på højre til venstre her, under OE, og vælger produktionslinjer og vælger den periode her, altså til den fra den 31. januar til fredag den 15. februar 2019, at jeg gerne vil se et billede af det. Så får du et samlet overbliksbillede her med dit daglige OE-visning for hver eneste dag. Du kan vælge at zoome ind på de her data hernede, og du kan køre sådan hen over dem her, så du kan se lidt flere detaljer. Du kan også vælge at få noget mere data i billedet, eller at sige, at jeg gerne vil tilføje for eksempel, ja, vi har lidt forskellige ting her med at tilføje total count, altså hvor mange produkter jeg har produceret i alt, kan jeg pleje det her. Nu får jeg så en ny bar sammen med min OE-visning, der viser mig, at, hvor mange styks jeg har produceret af den enkelte vare de her dage. Og igen, stadigvæk selvfølgelig kan du bruge den her zoom-funktionalitet og kigge på de her detaljer. Du kan også vælge at sige, at i stedet for at kigge på et dagsvisning, så vil jeg måske hellere kigge på en ugevisning. Så markerer du den her periode om til weeks, og så får du så din ugentlige visning i den periode her. Hvor mange er produceret i den her uge, og hvad er det samlede OE for den her givne uge. Hvis jeg nu heller vil have haft de her total count til at være vist som en linje i stedet for en bar, så kan jeg klikke på den her nede i stedet for, og så kan jeg få den vist som en linje heroppe øverst. Alt efter hvordan det man helst vil have det. Du kan også vælge at kigge på en specifik ordre. Du kan markere en ordre her, og sige, lad mig kigge på, hvordan vi har produceret den her specifikke ordre. Vælger du den her på listen Apply, og så får du visning for den. Eller du kan vælge at sige, jeg vil gerne kigge på et specifikt produkt. Det kan godt være, at du producerer det samme produkt af flere omgange i den periode, der er sket, og så vil du kunne se, hvor god er den her linje til at producere det her specifikke produkt. Eller du kan være, at du gerne vil kigge på, hvordan kører vores maskiner om dagen, eller aftenen, eller natten. Og når du først har det billede, du gerne vil have, og måske skal dele det, så kan man vælge heroppe i højre side og sige, at jeg vil gerne printe det ud, jeg vil gerne gemme det som en billedfil eller en pdf, og sende det i en e-mail. Så det er nogle af de muligheder, der er kommet her. Og igen, alt det her kører jo i en webbrowser, som du kan køre på din tablet-telefon eller din PC, smart TV, hvad du vælger at bruge. Du kan gå ind i vores OE Waterfall display her. Går lige tilbage og viser for alle ordre. Og så kan du se, i den tid, der har været til rådighed, der har været nogle planlagte stops, og der har været nogle uplanlagte stops. Der har været nogle små stop, og der har været noget slow cycle time og noget kvalitetstab, som alt det gør, at den fulde produktivitetstiden har været 58% ud af den tid, der har været til rådighed i den her periode. Og igen for den her linje. Vælger du at se det for en af de andre linjer, så vælger du bare fra menuen, hvad der er for en, du gerne vil se det på. Og det samme antal stopårsager kan du også få frem herop. Og igen i den periode af tid, jeg kigger på, har der været de her forskellige stopårsager på den her linje. Du kan gå ned og kigge på rapporteringen, om du kigger på hver enkelt ordre, der er lavet, eller du kan vælge at kigge på den periode, der er produceret. Så hvis jeg kigger på perioden, der er lavet, så får du et dagsvisning for hver eneste periode, men nu igen med en lille smule flere detaljer, men mere på tabelform. Og der kan du klikke igen ind på hver enkelt dag, og sige, men den 10. februar 2019, hvordan producerede vi den enkelte dag, og hvilke stopårsager der har været. Og det ser du så på det billede her. Og den sidste ting, som er de nye funktioner, der kommer ind. Der er kommet skift, så du kan køre dagsskift og nat og dag. Jeg sætter den op til produktionslinjen her. Det kan du gå ind og definere præcis, hvornår de forskellige hold de arbejder, så man kan se det i systemet. Du kan gå ind og definere produkter, så selve de her platformer integreres jo let til forskellige ERP-systemer, man bruger SAP eller Navision eller en af de andre ERP-platforme, men kan også køre fuldstændig for sig selv, og det vil sige, at du kan oprette alle dine produkter og produkttyper i de her platformer. Og når operatøren går ind og vælger, at nu producerer vi så produkt 1, så markerer man det i systemet, og det bliver registreret, og du har en kan man sige, du får noget data ud af det her, og du går ind og markerer, når du producerer produkt nummer 2 eller type 2, og så får du næste af det. Så du ikke har
behøver at have integration med ERP-systemet, men har du det, kan man sige, så kommer de her ting selvfølgelig direkte ud af ERP-systemet og kobler sammen med DIRP-systemet. Så det er en hurtig gennemgang af nogle af de nye funktioner, der er kommet på DIRP-platformen her marts 2019.